bagbenskemager i bunden. Og så er det størrelse fuld. Og så er det en bagbenskemager fra Sports Equipment. En dressuren. Eller sådan kombi. Den bruger jeg ikke. Jeg har ikke nogen, der passer til den. Ja, det er størrelse pony. Man kan ikke særlig godt til det. Der står sådan pony i går. Ja, men min hest på 61 kunne passe dem. Fordi de er meget sådan her. Og de er meget sådan elastiske. Ja. Jeg har det her dressuren med. Mega pænt. Jeg tror det ikke. Og jeg har det blå, så jeg skal bruge det til. Og det har sådan nogle her piler. Og det står altså fuld. Og sådan. Ja. Og så klæder basefarven bare ikke min hest. Og så har jeg det her kombi under det. Hænderne op til spring. Så tager det. Det er ikke noget dejligt. Jeg har bare fået et andet, der er blåt, så jeg kommer ikke til at bruge det. Og det har også nogle pipper, sådan blå, lyseblå. Og så fylder jeg den her også. Ja, og så er det størrelse fuld. Det er jo simpelthen super. Og så står det. Ja. Og til det her dressurunderlag, der følger der elastikbandage. Og så står det fuld. Så de er lige ved at blive vasket nu, så dem, jeg gider ikke lige trække dem op af vandet. Og det der, det er ikke blevet vasket nu, men jeg skal nok lige vaske det hele, før det bliver sendt afsted til vinderen. Så, men vinderen det er først trukket. Og der er 130 likes på bloggen. Ja. For at deltage i den her giveaway, så skal I like videoen og like min side, hvis I allerede har gjort det. Og så skal I dele min video. Og for at få 2 sædler, så kan I dele min video på jeres side. Og for at få 3 sædler, så kan I dele min bloggen på jeres side. Ja, så er der lidt større chance for at vinde noget. Og så skal jeg i stedet for at skrive bloggen i kommentaren, så kan I bare skrive, hvad din hund bor i. Så bare like det bloggen, så vi kan få fundet en venner. Super. Men I kan jo stadigvæk, nu kan I jo stadigvæk bare deltage og gøre det der nu. Der bliver bare først trukket en venner, når der er 130 likes på bloggen. Så ja.